Jeg hører nogen. Jeg hører nogen. Ja, kom op, kom op eventuelt. Åh, nej. Yay, han er gået i en special mine ned. Han bliver ved med at gå i en special mine. What's up, buddy? Godt spillet, Frederik. Fuck, det var god, den der suppression mine. Det er fedt, jeg lader. Elsker dig. Ja. Ja. Jeg ser ham. Står lige der. Er du klar til at skyde? Kom over til mig. Yep. Klar. 3, 2, 1. Lige præcis. Jeg ser ham. You have been alarmed. You.